Det betyder, at man får et bedre sammenhold med hinanden. Fordi man kan tage lidt pis på hinanden, uden han tager sig personligt, og sådan er det jo økonomisk. Og at vi altid vil hjælpe hinanden, lige meget hvad der sker, så har vi et meget stærkt forhold. Så er det bare lidt irriterende, når vi gerne vil være lidt alene og sidde og snakke og hygge. Fordi så er det lidt svært. Prøv at se her hvorfor. Vi burde bare lave sådan nogle fucked up ting med alle mulige mennesker. Sådan kaste æg på dem og sådan noget, de vidste, og så bare lave en video med det og sige, det er det, vi får efter skole. Men så får man jo også efter skole. Nej, lidt mere med tale. Nej, ja. Det er din luder! Fuck dig! Du er en luder! Stop, kom, vi skal spille. Ja. Nu kan I så se, hvorfor at vi har så svært ved at sidde alene nogle gange. Nu kommer der nogle sjove fraklip. Nej, du skal gøre den, den er. Ja, det skal du.